Det var så kirkeråd for i dag. Vi håber, I har hygget jer og fået lavet nogle sjove aktiviteter, fået snakket sammen om nogle gode ting, om det med at gemme sig, det med at være lidt bange måske. Det har været rigtig hyggeligt og sjovt at lave videoer til jer, synes vi. Så vi vil bare sige tusind tak for i dag.